Okay, the video is not on though. Okay, can we put it on? Thank you. Thank you very much. That will be much welcome. If you make it work. Oh, here we are. So, welcome everybody. Welcome, welcome, welcome from Red Gold, from Europe, from Italy in particular. Now, I'm really glad you can join us tonight. And I don't want to waste your time. My name is Manuela, Manu for friends. And I don't want, as I said, waste your time. I will pass the stage to Viviana De Dilectis. Come here, Viviana. Viviana is the press office and communication manager of ANICAV, the Association of Canned Vegetable Industries in Italy, #1 in the world. In the world, as I say, in the world. Okay? Applauso of encouragement to Viviana, come on. Now, she will speak in Italian. We have Corina, the translator here, and enjoy the presentation. It will be short, not very short enough not to bore you, okay? We don't want to bore anybody here, okay? Thank you, thank you. Grazie Manuela e grazie a tutti voi per essere intervenuti. Come ha detto Manuela, io sono Viviana De Dilectis e sono qui in rappresentanza di ANICAB, che è l'Associazione Nazionale degli Industriali Conservieri Italiani, che è la più grande associazione al mondo per numero di imprese associate e per prodotto trasformato. Tak alle sammen. Tak alle sammen, fordi I er kommet. Jeg er, som I lige hørte, Viviana De Dilectis, og jeg repræsenterer ANICAB, som er den nationale brancheforening for plantebaserede fødevarekonserves. Vi er den største i verden, og vi har mere end 100 medlemsvirksomheder, og er den største brancheforening for tomatforarbejdning i verden, som sagt. Både for så vidt angår medlemmer, helt sikkert på europæisk plan, og også for så vidt angår, hvor mange produkter der bliver lavet. Il comparto della trasformazione del pomodoro è per l'Italia un comparto strategico e riveste un ruolo di traino per l'intera economia nazionale ed è una, se non la più importante filiera dell'ortofrutta trasformata italiana e per la sua forte vocazione all'export è l'emblema del Made in Italy del mondo. Den afdeling, som har med forarbejdning af tomater at gøre, er helt afgjort den afdeling, som er den vigtigste, og som udmærker sig ved både sin omsætning og ved det omfang, som der bliver produceret. Det er et område, som har en strategisk rolle, og som også fungerer som en drivkraft for økonomien. Der er tale om et af de største områder inden for grønt og frugtforarbejdning i Italien, som også har meget fokus på eksport. Og det betyder også, at den har været er blevet et symbol for Made in Italy-konceptet, som er fødevareindustriens mærke i verden. L'Italia è il terzo trasformatore al mondo di pomodoro dopo gli Stati Uniti e la Cina, ma è il primo trasformatore ed esportatore di pomodoro destinato direttamente al consumo finale. Il fatturato del nostro comparto supera i 5 miliardi di euro e oltre il 70% deriva dall'export. Italien er den tredje største tomatforarbejdningsproducent i verden, efter USA og Kina. Og det er også den største producent og eksportør af tomatprodukter, som er stilet direkte til den endelige forbruger. Og vi har en omsætning på lidt over 5 milliarder euro, og en del af det er også, går også til eksport.
Il motivo per cui siamo qui oggi stasera è per promuovere anche attraverso il nostro progetto Red Gold from Europe, Your Organic and Sustainable Choice, le conserve di pomodoro biologico per valorizzarne tutte le caratteristiche, la salubrità e la sostenibilità. Circa il 75% delle nostre produzioni biologiche è destinato all'export e la produzione biologica rappresenta per l'Italia il 10% di tutta la produzione di pomodoro trasformato. Con queste attività del progetto puntiamo a promuovere ancora di più il consumo del nostro pomodoro nei nostri paesi target, che sono la Danimarca, la Svezia, la Germania e l'Olanda. Grunden til, at vi er her i aften, er fordi vi via det projekt, vi kalder Red Gold from Europe, Your Organic and Sustainable Choice, gerne vil fremme og lægge vægt på et produkt, som er økologiske tomatkonserves, som jo også indeholder alle de her sådan karakteristika, som ligger inden for både bæredygtighed og sundhed. Cirka 75% af den italienske økologiske tomatproduktion går til eksport, og det er omkring 10% af hele produktionen. De aktiviteter, som vi har her, de har fokus på at fremme forbruget endnu mere i de lande, der er vores mållande, nemlig Sverige, Tyskland, Holland og Danmark. Ciò che contraddistingue il nostro pomodoro è il nostro saper fare, che parte dalla cura che gli agricoltori mettono nel coltivare questo frutto e arriva alle mani sapienti dei nostri lavoratori che trasformano il pomodoro per far sì che tutti noi, in tutti i momenti dell'anno, in qualsiasi luogo del mondo, possiamo consumare questo pomodoro come se fosse appena cotto. E spero che voi possiate provarlo dopo in uno dei piatti che lo chef ha preparato per voi. Det, som vores tomatkonserves adskiller sig ved, er den know-how, som starter helt ude på marken hos landmanden. Det er ham, som omhyggeligt dyrker frugten, og den kommer så videre til vores medarbejderes kyndige hænder, hvor den bliver forarbejdet, og det betyder, at vi alle sammen, altid, på hvilket som helst tid af året, og hvor end det må være i verden, kan spise og nyde den tomaten, som oprindeligt var blevet høstet. Jeg håber, I får mulighed for her bagefter at smage på det ved vores konfitelier. Ancora grazie a tutti. Thank you everybody. Viviana, wonderful. Wonderful. Yeah, Vivi. And now, never mind. We are in live. That's the problem. Now the chef. Come here, chef. Chef, sous chef. I would like you to concentrate on the tomatoes. Okay? So explain something about this tomato recipe that you created. Okay? Thank you. You will speak in English and the sous chef. Yes, good evening, everyone. Okay, I will speak English and my student will translate to Danish. Her name is Katrina and my name is Stanislav. Good evening, everyone. So, as everyone knows, you will have three dishes today. One of the dishes is a salmon, and one of the dishes is Danish ribeye with the Madeira sauce that we are using organic Italian tomatoes for the dish, for this canned tomato, I'm sorry, for the note of sweetness. That's one of the best products we have been working at the moment, and we really appreciate for cooperation. Så i aften har vi planlagt en menu til jer, der består af en forret, som er røget laks med syltede butterscotch, en græskarmajo og nogle ristede grønkål. Og til vores hovedret har vi så dansk kalveribeye med en Madeira sauce, som vi bruger de her tomater, fordi de har den her gode sødme, og gør bare noget fantastisk på den her sauce. Thank you, everyone. Okay, it is not
want to tell you the recipe. But never mind, never mind, never mind. I thank the chef, the sous chef, the tea, and most of all, only in your shopper you will find the calendar, the brochure, an apron, a spoon to cook your tomato with, and also a pan. So I hope you will enjoy the tasty menu. I hope you enjoy the buffet. We have to change a bit the way, because we were too many. We expect a full seated dinner, but you will manage to sit down. And I hope you will enjoy the dinner, your stay, and enjoy is from Europe. Ciao. Yes,